Spionage, det handler jo ofte om at få fat i nogle informationer, som man ikke har adgang til, og det kan jo så for eksempel ske via hacking. Men det kan godt blive sværere fremover, for det er nemlig lykkedes danske forskere at skabe det, der kaldes en totalt sikker internetforbindelse. Anders Lindemann, det må du fortælle os noget mere om. Ja, jeg befinder mig her i kælderen under Niels Bohr Instituttet i København, hvor man netop nu er i gang med at etablere det, man mener er verdens sikreste videolink. Helt konkret så foregår det til DTU i Lyngby, og om lidt der får vi en demonstration af, hvordan det virker. Men vi skal lige dvæle lidt ved teknologien bagved, fordi når linket bliver oprettet, så bliver der sendt lys gennem kabler som det her 18 kilometer nordpå til DTU i Lyngby og Peter Lodal. Hvad er det ved det her lys, som gør, at I mener at sige, at det her det er 100% sikkert? Ja, forbindelsen er krypteret, og den er krypteret på en måde, som ikke kan brydes, som er sikret af fysikkens love. Vi krypterer i enkelte fotoner. Fotonerne er den fundamentale bestanddel af lys, og fotoner kan ikke adskilles, eller kan ikke skilles ad. Så derfor, når jeg koder information i en og kun en foton, så er det ubrydeligt. Fordi hvis nogen forsøger at lytte med, jamen så kan man faktisk opdage, at nogen har lyttet med. Så eneste måde, man kan lytte med i din samtale, det er ved at gå ind og manipulere ved det her lys, og man kan ikke manipulere ved lyset, uden det bliver opdaget. Lige præcis. Det er præcis princippet bag sikkerheden her. Og nu kan I se faktisk live ude på DTU, har lige været i gang med at rode lidt med opstillingen og lyttet med, og vi kunne med det samme opdage, at han lytter med på vores forbindelse. Det er altså sådan her, det vil se ud i videolinket, hvis der er nogen, der har hacket sig ind i samtalen. Og så kan jeg jo passende inddrage dig, Leif Oxenløve. Du er også en af forskerne bag projektet. Hvad er perspektiverne i denne her opfindelse? Er det udelukkende til specialiserede brugere, eller kan det blive mere folkeligt? Jamen, det kan i virkeligheden rulles ud til alle, der har en fiberforbindelse i deres hjem. Men i starten vil det nok være mere til sådan nogle kritiske infrastruktursteder, som for eksempel med vores energi, eller med vores varme, eller vores offentlige transport, og også økonomi, som vi kan sikre på den her måde. Men på sigt vil man også kunne få en fiber til sit hjem og få ultimativ sikkerhed i hjem. Men hvor kompliceret er det at etablere denne her forbindelse? Kan man forestille sig, at det bliver udbredt til helt almindelige dagligdags samtaler? Det vil kræve en særlig hardware-installering, så det er altså ikke bare en software-opdatering, man skal installere på sin mobiltelefon eller andet. Det kræver en fysisk forbindelse, og derfor er det ikke helt lige så nemt som de krypteringsmetoder, vi kender i dag. Så at få det ud bredt til alle, det er der længere perspektiv i, vil jeg sige. Og Peter Lodal, i de her dage kan I altså demonstrere den her opfindelse for hele verden. Men hvad sker der herfra? Det her det er den første forbindelse. Hvornår bliver den første forbindelse etableret ude i det private erhvervsliv eller hos en offentlig myndighed? Ja, det må vi se, og det er jo det sjove, det spændende nu, at nu har vi taget det første spæde skridt her, hvor vi tager teknologien fra fysiklaboratoriet, som det befinder jer i her, og så ud i den virkelige verden, hvor det er ude i en rigtig fiberlink og lave kommunikation ud til sikker kommunikation ud til Leifs laboratorium. Og så kommer vi i en ny fase, hvor vi kan begynde at tage det her, bygge teknologien videre på det, og så kommer vi til at opskalere det her i et andet tempo. Jeg tænker også på det her som det er Rolls-Roycen inden for kvantekrypteringsteknologi, som vi har udviklet her. Og vi kan sige, at vi er første gang, hvor Rolls-Roycen er ude på motorvejen og kører den allerførste tur. Og nu bliver det spændende at se, hvad vi skal til at gøre i den Rolls-Royce, og hvor hurtigt vi skal køre, og så videre, så videre. Tak skal I have. Ja.